DanishTuber, og velkommen tilbage til DanishTube. Hey DanishTuber, welcome back to DanishTube. I dag skal min hund aktiveres. Today, my dog is gonna be activated. Tag lige et kig på det her. Take a little look at this. Prøv at se Jack. Look at Jack. Han sover. Det dårne svin. He's sleeping. The lazy pig. Prøv at se det her. Han har en skål mad, som han ikke engang har rørt i dag. He has a bowl full of food that he hasn't touched today. Det kan være, at han ikke er sulten. Maybe he's just not hungry. Eller det kan også være, at han synes maden er kedelig. Maybe he thinks the food is boring. Lad os se, om han kan aktiveres. Tja, velkommen tilbage. Welcome back. Min hund, han er normalt en meget aktiv hund, men han doner den lige nu. He's being lazy right now. Faktisk er han kommet ud. Faktisk, actually he's come outside. Can you see him? Look. He was inside, now he's outside on the floor again. Nå. Jeg har en flaske med. Jeg har en lighter. Og jeg har hans mad. De her gode billeder. I have a bottle, I have a lighter, and I have his food. Lad os gøre det. Let's do it. Nå. Den første ting vi skal, det er at vi skal brænde nogle huller i denne flaske. The first thing we need to do is to burn some holes in this bottle. Og det her huller, de skal være lidt større end de gode bidder, som jeg så putter ned i flasken. These holes need to be a little bit bigger than the goodies that I'm gonna put in the bottle. Lad os se, om jeg kan finde ud af det. Af for helvede, det er brændende varmt. Sådan der, det synes jeg er fint nok. Så har jeg brændt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, omkring 10 huller i denne flaske. I've burned around 10 holes in this bottle. Så er det tid til at putte nogle gode bidder ned i flasken. Time to put in some goodies into the bottle. Sådan der. There we go. Så tror jeg, eller så synes jeg faktisk, at denne lille aktiveringslegetøj, this little activation toy, ja, den er good to go. Ved du hvad? Jeg tror, jeg putter nogle flere ned i den. Det er faktisk ikke så mange derinde. Jeg putter nogle flere ind. Så er det tid til at se, om Jack, han kan lide denne aktiveringslegetøj. Sådan, Jackie Chan. Jeg har en gave til dig. Vil du lege det? Hvad siger du, Jack? Det mener du ikke, Jack. Nej. Den tager jeg væk. Og den lighter. Jack. Dit røvhul. Son of a bitch. You are the laziest dog in the world. Spis og vær glad. Eat and be happy, Jack. Det var en spil af tid. That was a waste of time. Nu er jeg gnaven. Jeg går ind. Lorterhund. Shitty dog. DanishTube.